Tak, tak, tak af hjertet tak, fordi du tog beslutningen, du trykkede på et eller andet teknik, eller jeg puttede dig på en liste manuelt, og sagde tilmeld, du tog beslutningen, og du har overført 500 kroner, eller gør det, for at være med på de her fem magiske dage, som er det, der skal til for at gøre det og få det gjort, og du kommer med i næste uge kl. 5 om morgenen. Tusind, tusind tak for den beslutning, fordi det her, det er ikke noget uden dig. Det vil du opleve, at værdien er dig, at du er med. Og det er nyt. Det er et nyt forløb for mig, fordi jeg har fundet ud af sådan en manglende ingrediens. Og det er bare fedt, og det er dejligt at få lov at dele det med dig. Der er ikke noget ved rigtigt at dele noget, hvis der ikke er nogen at dele det med. Og så ser man den indvirkning, det har. Så jeg vil bare lige af hjertet sige rigtig mange tak, fordi du er med. Det her var en rejse, der begyndte, som du kan se i den anden velkomsthilsen, som alt du gør med inspiration, og så med en ny handling. Og den nye handling for dig er, at du er med mig, og du er trykket på tilmeld, og jeg tænker på rigtig mange mennesker, jeg rigtig gerne vil have med, og røre ved hinanden, og det er det, vi skal. Der er ikke nogen andre regler, end at vi bare skal være, der findes ingen fejl. Så bare åben op, vær med, sig hvad du tænker. Afbryd mig endelig, fordi jeg vil garanteret komme til at afbryde dig. Det kan både være mit job, og så kan det også være en fejl, dårlig vane. Det er hvad det er. Jeg bliver vildt ivrig og men bare sit back, relax, participate, vær med. Fem magiske dage til et liv i fuldstændig frihed har jeg ændret navn til, fordi det er frihed fra løgne, det er frihed fra vores egen historie og overbevisninger og tankegangen, som ikke er naturlige for os, som vi har tilpasset os og fået nogle dårlige gaver, men der er masser og masser af gode gaver, og der er altid noget godt i alting. Og tingene er ikke bare kommet til mig, de er derude, og jeg har lært at lukke dem ind. Men jeg har ikke levet noget sådan almindelig succeshistorie, og jeg kunne godt være en historie om, hvorfor jeg er ikke succesfuld og så videre. Men som Tony Robbins også sagde, det hele starter med en beslutning om bare at være glad lige meget hvad. Og jeg er så glad for, at du er med, og det betyder ikke noget, om der er 10 eller 100 eller 1 med. Det er bare en skabelse, vi laver sammen, og det bliver nyt. Og det bliver spændende. Og tusind, tusind tak. Og tak til dig selv. Klap dig selv på skulderen. Min skulder er gået helt ud. Jeg har været på den mest fantastiske tantra weekend, som ikke havde noget med tantra massage, desværre at gøre, som jeg var noget kvinde hippie circle love. Men der, det åbner op for noget. Jeg lavede noget vildt energiarbejde i weekenden. Meget vildt og meget anderledes, end jeg er vant til. Så tak til dig, fordi du tager med til noget, du måske ikke er vant til, som er sådan lidt mere business og action. Det er godt at gøre noget, der er forskelligt for os selv, og ryste lidt, og der bliver rystet rigtig meget rundt på dig i de 5 dage på en eller anden måde, og det er så spændende. Sig hvad du tænker, lad være med at holde tilbage, tag ordet, som du skal kæmpe for det nogle gange, hvis jeg snakker for meget, tag det, tag det, tag det, gør plads, gør hvad du gør, og tag også feedback selvfølgelig. Vi skal rystes, og så sker der ting og sager i vores liv og i vores ryg. Tak og velkommen til. Det her, det handler om, at du rent faktisk kan lære, eller du kan leve, du skal ikke lære noget, du skal leve af at være dig selv. Og hvis du vil, så tænk over, hvad du vil have ud af det, så får du det, og ellers så bare mød op, og så ser vi, hvad der sker. Det skal nok blive vildt, det skal nok blive godt. I never know, og du kommer selv til at lave det samme, fuldstændig samme, samme intro, ikke det samme, men du kommer også til at lave en velkomsthilsen til folk, der ikke er der endnu, som du tænker på, du gerne vil have med, og hjælpe folk med dit virke, og det du kan bidrage med. Du kommer til at gøre det på samme måde som mig, det kan du i hvert fald, i den samme form, ikke på samme måde, men samme form, og det er så nemt, så kom med og oplev det, som vi skaber sammen, og så gå ud og skab de samme slags skabelser, den samme skabelse, med dem du inviterer med. Det er en bevægelse, vi laver, og vi rører folk, når vi tør stå frem og dele og vise os selv, så bliver folk så rørte, fordi vi har det sådan inden i mange af os, men ingen tør at sige det. Så it's a movement. Let's move, hvis vi kan, for vores ryg.